flere og flere nydanskere egen virksomhed, også i brancher, hvor de ikke normalt er vant til at se indvandrere. Det sætter nyhederne fokus på i de kommende dage i serien De Nye Direktører. En serie, som handler om iværksættere med anden etnisk baggrund, og dem bliver der faktisk flere og flere af. Siden 1997 er antallet af selvstændige indvandrere steget hele 30%. En af dem er iraneren Parvez Vousoughi. Han blev træt af at høre alle tale om sund mad til skolebørn, så han besluttede sig for at gøre noget ved det. Lyden er den samme hver morgen fra mandag til fredag i det lille hus, hvor alt sund kost holder til. Og her tæller kun én faktor. Vilje, vilje og vilje. Sådan. Jeg vil finde ud af noget til jer, ikke? Du skal ikke være bekymret. Parvez Vousoughi er iraner og manden bag firmaet Alt Sund Kost. Okay. Et firma, som har specialiseret sig i at lave og bringe sund mad ud til skoler og virksomheder i Sønderborg. Alle snakker om sund mad, men ingen gør noget ved det. Så siger det kun, skal vi ikke lige tage chancen nu her, når vi er altså brug for os. شما نیومدم ها. Firmaet startede for bare 3 نیستم. Parvez og konen 2 ansatte, en dansker og en afghaner. Altså, så siger det kun, det er godt. Og hver dag leverer de mad til 13 skoler og 18 virksomheder. Nystartet i Danmark. Det var ikke nemt, men hvad er det, der er nemt? Det er et spørgsmål, altså tage fat, så starte et sted, og det vi kan gøre, vi selvfølgelig ikke. Hvad kan jeg frisk med? Jeg skal det med skinke. Det skal være det største sundhedsleverandør. Det er i hvert fald Sønderjylland, det er helt sikkert. Og Nordtyskland måske. Nej, ambitionerne fejler intet. Parvez afviste for eksempel fra begyndelsen at starte et pizzeria. Mange pizzerier i byen, altså i hele landet faktisk. Det vi gerne vil have lavet, vi vil have lavet noget unik. Vi vil gerne have lavet noget ensartet, og vi vil også gerne lave kvalitet. Det er et spørgsmål, vi skal have viljen, for det er altså samfundet, den er åben for alle og enhver, uanset hvilken baggrund man har. Og ved positivt indstillet, og føle dig ind i samfundet, løft samfundsopgaver, og se, så har du løsning. Så enkelt er det altså, eller så svært, at være selvstændig og indvandrer i Danmark. Parvez Vousoughi har i dag 2 ansatte, men han udvider besætningen allerede i morgen, hvor en ny medarbejder starter hos Alt Sund Kost.